og velkommen til Visuel Design. Jeg hedder Tjalla og er underviser blandt andet hernede. Visuel Design er et frirum for kreativitet og fordybelse, og vi arbejder med forskellige teknikker i løbet af perioden. Det kan være i 2D, 3D, det vil sige, at vi arbejder med malerier, med collage, med stencils, men vi kan også arbejde med installationer og skulpturer og sådan noget. Vi vil kigge lidt på, hvad der rører sig på den på kunstscenen og oftest nymodens kunst, men kigger også lidt på, hvad der er sådan fra tidligere, så man bliver lidt klogere på kunsten. Det, man kunne lave hernede, for eksempel ud over de her 2 og 3D, det var for eksempel at arbejde med en parafrase, hvor man tager udgangspunkt i en kendt maleri eller en kendt struktur, og så laver sin egen fortolkning. Den største drivkraft her, det er, at man har interesse for faget og gerne vil det, så er man virkelig velkommen. Man skal ikke tænke, at jeg skal være god til at tegne eller male eller noget, overhovedet ikke. Altså, vi kommer omkring nogle forskellige teknikker, fordi at det, vi ser, det er, at hvis man for eksempel er god til at tegne, så tænker man, så kan man komme herned og tegne. Det kan man så fint om aftenen i klubber og sådan ting, men når vi har undervisning, så vil vi egentlig gerne udfordre jer lidt på nogle teknikker, som I måske ikke har arbejdet med før, og så prøve at gøre jer klogere på det. Det er et fag, hvor der er mulighed for ro og fordybelse. Man har mulighed for at bruge sine kreative evner, når man har haft en boglig skoledag. Vi har det bare hyggeligt hernede, og det sammenholdet på det her hold er altid godt. Det, der er vigtigt lige at påpege, det er, at visuel design, det er et billedkunstfag, så det er ikke et håndarbejdsfag. I vil kunne se det, når I kommer og besøger, eller kommer til at gå her. Så kan I kigge på væggen, så det er faktisk visuel design elever, der har udsmykket en stor del af skolen. Visuel design, det er for dig, som er kreativ og gerne vil udfordres lidt. Have tid til fordybelse efter en lang dag med boglige fag. Og du får mulighed for at lære nogle forskellige teknikker inden for billedkunstens verden. Du skal vælge det her fag, fordi du godt kan lide at være kreativ.